Det bliver Django. Det er Django. Hvem er Django? Det er vores hund. En hund? Nej. Så vi har 3 katte og en hund. Nej. Jeg skulle kun have en. Vi har 3 katte og en hund. Er de venner? Ja, lige der. Lige nu. Jeg synes, han er meget irriterende, fordi han er en lille rand, der bare vil lege. Jeg er ikke bange for ham. Jeg har gået og leget med nogen i dag, start. Vi har begyndt nu. Så er en masse, der er jo bare og kigger ind. Ja. Jeg synes, langt var jo. Og der er 2. Okay, hvor er der i den der? Der er 2 af de bare for ude. Jeg ved ikke, om den er hurtigere, den der. Fordi de er rigtig aktive,